Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Jeg skal faktisk ud af døren nu her, og det skal jeg, fordi jeg skal hente min bedste veninde Christina inde på Hovedbanegården. Hun kommer nemlig til København i dag og bruger dagen med mig. Og fordi det regner helt vildt udenfor, jeg tror faktisk nærmest næsten, man kan høre det på kameraet, så har vi aftalt, at vi tager på Creative Space, og det glæder mig her meget til. Hvis ikke man kender til det, så er det sådan et keramikværksted, hvor man kan sådan sidde og få lov til at male på, ja, keramik og sådan... I ved, være kreativ, og så kan man hente den, når det så er sådan blevet brændt og glaseret. Så skal vi ellers bare finde ud af, hvad vi skal bruge de resterende af de timer, hun er her på. Vi ser, hvad dagen bringer, og uanset hvad, så er jeg sikker på, at det nok skal blive pisse sjovt. Og om ikke andet, så bliver det jo bare her nice at se Christina og bruge dagen med hende. Det er jo ikke så tit, jeg får lov til det, i og med, at hun bor på Fyn, og jeg bor her i København. Ikke mere snak, nu skal jeg ud af døren og ind og finde hende. Lang tid siden. Du er den eneste, jeg vil sidde på Sunset med klokken lidt i 11 om formiddagen efter lige at spise morgenmad. Ja, ja, men altså. Du havde et gavekort, så det kan jeg. Præcis. Det handler bare om, trikset er at klage, hvis du rent faktisk kun får én syltet agurk for dine ekstra 5 kroner. Ej, du er sådan en, der også ville tælle frøene på bollerne. Hvad? Hva? Det var så slemt, at jeg var sådan ved nægte at betale penge for det her. Ja, der satte du din fod ned. Der satte jeg min fod ned og sagde nej. Det var nej. Hej. Er du klar til at male på keramik? Keramik, du har sagt. Keramik, ja, men kun fordi vi har købt handsker. Ja, Christina er jo en smule sensorisk sart. Christina kan klare røg ved keramik, så de har været inde og købe handsker til hende med sig. Det kan du. Ja, jamen, det bliver godt. Kan jeg mærke. Det er rigtig godt. Jeg har 2 timer, ja. 2 timer til. Det går stærkt. Så langt, så godt. Vi slog nogle timer ihjel, skulle jeg til at sige, at det passer ikke. Der er en time eller sådan noget, vi skal være på Creative Space. Så nu går vi i tørvejr. 40 minutter, nå for søren det. Og det var 40 minutter, vi skal have til at gå i Frederiksberg Center. Hvad? Hvor langt jeg håber, I kan høre mig, venner. Vi er blevet færdige på Creative Space og fik været produceret noget, jeg godt tror, vi kan være stolte af. Jeg er ikke sikker. Jeg håber det. Det finder vi ud af om en uge, når jeg skal hente det. Hold da op. Og nu er vi simpelthen på vej tilbage til Frederiksberg Center. Vi skal lige Føtex for at se, om vi kan finde noget aftensmad. Og så er det hjem i lejligheden. Kan I overhovedet se noget? For det er da godt nok det, der fedt det her. Green, green grass. Blue, blue sky. Jeg kan aldrig vælge. Nej, det kan jeg heller ikke. Så tænker jeg umiddelbart, nu mærker jeg efter i maven. Jeg er mest til mælkesnitter, tror jeg lige nu. Dem her? Ja. Så tager vi dem. Det er blevet en flaske. Nu er du blevet en flaskepige. Åbenbart. I dagens anledning, når nu der ikke er dåser i Frederiksberg. Det er jo altså i sig selv. Fundet for de penge. Det er rørende. Det er rørende. Nå, venner, vi var i Føtex, men fik ikke købt særlig meget andet end snacks. Kinder Pinguy og chips. Blev det til. Og vi blev enige med os selv om, at det måske bare var federe at bestille noget. Så det har vi tænkt os at gøre nu, for Christina hun har købt en orange billet hjem, så vi skal lige være sikre på, at vi har noget at spise maden, før hun skal afsted. Så nu forudbestiller vi simpelthen, gør vi. Nu skal vi lige se her. Hvad har vi lyst til? Pizza. Pizza. Fandme så nemt med dig. Du kan bare simpelthen udtrykke dine behov på... meget kort tid. Meget kort tid. Ja, værsgo. Du kigger bare. Så, venner. Tada! Så er der dømt hygge, der er snacks i sofaen, der er Bachelorette i fjernsynet. Ikke at jeg har set et eneste afsnit, men Christina følger med, og jeg tænker, må den ikke, jeg fanger den. Det kan nok gå allesammen. Han mindste ikke så mange fyre holdt styr på. Nej. Hvor mange gange tror du, de har taget det, når det lyder meget inden? Kan vi komme afsted og hente noget pizza, eller hvad? Ja. Mm, for vi har slet ikke spist særlig mange snacks. Nej, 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 nej. Der er rigtig noget i bunden. Nej, jeg håber, det er godt. Ingen. Mm, har du smagt den? Nej. Kølmozzarella er bare lækkert. Ja. En stjerner ud af 5. 5 til bødfølmozzarella. Ja. Og til resten af pizzaen. Det er det, jeg skal smage. Okay. Opgave, du skal have din pizza ud, siden du kun 2-4 stykker. Ja. Der er masser af os på, og det kan noget. Ja. Ja. Der er jo en af de. Og det er en god mozzarella. Almindelig mozzarella. Bunden er også stykker. Ja. Ja. Anbefalesværdigt. Bevares.
Okay venner, jeg fik faktisk overhovedet ikke vlogget mere efter Christina tog hjem, og det er en uge siden præcis i dag, så det kan man jo sige er lang tid at lade en vlog hænge. Men jeg tænkte, at det egentlig var ret perfekt, fordi det så passer med, at jeg i dag kan tage ind og hente den keramik, vi har malet på, så jeg også lige kan få resultatet med i vloggen. Og jeg havde alligevel nogle andre vlogs, der skulle ud før den her, så alt i alt tænker jeg, at det passer ret perfekt. Så nu sætter jeg kurs mod Frederiksberg og Creative Space, og så satser vi på, at det er blevet godt, for det er nemlig sådan med de farver, man bruger, at de ændrer sig en lille smule, når de bliver sådan bagt og glaseret osv. Så fingers crossed, at det er godt og ikke gået i stykker. Så er jeg tilbage fra Frederiksberg, venner. Jeg prøver lige at filme to vlogs på én gang. Det er ikke så nemt, men jeg holder tungen lige i munden. Og det lykkedes mig at finde hele vejen tilbage til lejligheden, så det var meget fint. Jeg har fået pakket både Christinas fine krus her og min skål ind i bubble wrap. Det var det så søde tilbud at gøre derovre. Og nu vil jeg ikke lige pakke Christinas op, for den skal jeg have fragtet til Fyn på et eller andet tidspunkt. Men vi kan jo pakke min op og se her, hvordan den er endt med at se ud. Jeg nåede lige hurtigt at se den, og det ser egentlig ret fint ud, synes jeg. Meget som jeg havde tænkt. Ja, ja. Se nu der. Altså. Jeg har tegnet lidt blomster her, og så er ydersiden lyseblå, og så har jeg valgt at gøre den sådan mørk inde i midten. Man kan godt se, der lige er nogle spots, hvor jeg ikke har fået malet den så pænt og sådan, og så skulle man skrive sin initial, og så det har jeg gjort hernede. Men den forestiller jeg mig skal være sådan min nye go-to morgenmadskål, fordi det er sådan lidt hyggeligt at tænke over, at sådan, den har jeg selv ikke lavet, men i hvert fald malet, og det kan også noget. Og så var det også bare vildt hyggeligt, altså det er en super god aktivitet at gøre sammen. Der var også folk, der havde børn med inden og sådan. Ja, du kan jo vælge alle mulige ting. Jeg har før været derinde for at male en vase, og Christina valgte som sagt at male krus. Du kan også male sådan nogle figurer. Hvis du nu for eksempel har et barn med, så var der fade og tallerkener og alt muligt forskelligt. Så det kan jeg varmt anbefale. Og nu må jeg hellere lige få sendt en snap afsted til Christina, så hun også lige kan se det endelige resultat. Og hvis I vil have lov til at se den sådan lidt tættere på, så skal I da have værset så skud. Tada. Den tror jeg bliver god. Det kan jeg mærke. Jeg sidder her et par timer efter og redigerer vloggen, og vil da gerne lige have lov til at undskylde for det tekniske halløj, jeg har fået trykket på tidligere. Det beklager jeg altså virkelig meget. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men jeg håber, jeg kunne leve med de få minutter, det nu lige har sådan fyldt i vloggen. I hvert fald så tænker jeg at lave en afslutning på den nu. Jeg håber virkelig ikke, jeg har mad i hele ugen. Jeg har lige siddet og spist aftensmad. For der kommer ikke til at ske ret meget mere i dag. Jeg skal bare sidde her. Og så vil jeg lige benytte lejligheden til at sige tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv keramik ned i kommentarfeltet. Og så håber jeg, at I skal give den her video et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, så frem til I gad at gøre det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Meget snart igen. Hej hej.